Her er en lille præsentation af NemAlarm. Den består af en modtager, trådløs med rystedetektor og 9 volts batteri og en fjernbetjening med kun 2 knapper. Man kan tænde alarmen på siden, og den giver en lille bip. Tænder man med den røde knap, giver den et blink, og alarmen er klar, hvis der kommer rystelser. Nu prøver jeg at banke i bordet. Og der kommer en forfærdelig alarm, som jeg er tyven væk. Her slukker jeg hurtigt på den grå knap, for ikke at få høreskade. Vi prøver at tage den med ud, alarmen. Nu putter vi alarmen i en lille elbil og lukker den. Så er alarmen placeret. Trykker på den røde knap. Et bip indikerer, at alarmen er tændt. Hvis så tyven åbner bilen,